se bølge. Ja, det kan I. Den er helt mørkegrå. Den er nok vildgrå. Og grå. Vildgrå. Hold da op. Vi skal jo lov for, at den kælver i dag, den der. Ui. Stor bølge. Der kommer en bølge. Shit. Sindssygt. Ja. Der er mere, der sådan ruller ned, kan du se. Der kommer mere derovre. Ja. Ja, der kommer mere. Nej. Se fuglene. Ligesom dengang. Ligesom de har været inde i. Jeg har ikke forstand på det der. Jeg har ikke forstand på det der. Ja, du kan høre... Ej, der er nogen, der rejser sig der. Kommer til lille. Det er vildt der. Det ser fedt ud. Prøv at se det her nu. Ej. Der er tsunami derovre nu, det er hunder. Oh my god! Skal de komme sig også? Sådan der. Det tror jeg faktisk, vi skal. Der kommer også en Holy shit, godt vi ikke ligger der. Der kommer også... Det var da pludselig. Du ser slet ikke hisse. Det er jo sygt. Det er meget godt. Der skal man nok ikke ligge op af. Ej, der er julu. Der går højere så følger. Det er vildt nok. Det er sindssygt. Jeg har altså været nogle halvstore stykker, der har faldet af der. Ja, siger du det? Må det hæver sig, hvad er det? Må du se det der? Nu er vi lige skal væk fra det der. Det var da vildt. Fortsætter bare det ude af. Der kommer helt klart tsunami derovre nu. Ja, det gør der. Det er små, vi skal sejle væk. Det er det, der er rundt nu. Ej, skal vi inden de der kommer hen? Det der. Ja, det tror jeg ikke. Det er ude. Nej, jeg tror, vi skal sejle væk. Det er for langsomt nu. Det skal vi. Kan godt være, man skal det. Nej, fordi det bliver mindre nu, det bliver mindre nu. Det er en spor, der ligger derude. Ja, det ligger derude. What? Det var sygt, mand. Jeg ryster næsten til det, hvis man er væk. Jeg kan slet ikke forstå det. Ja, nu er det stille og roligt. Nu er det væk igen. What? Nej, hvor var det sjovt. Okay, hvis der så begynder sådan, hvis der så er lige sådan... Se der. Se. Det er vildt. Ja, hjem igen. Det er simpelthen det, der bare totalt svært. Det var store for ham. Det var jo en video, men det var det. Ja. Det er det ud, ja. Det var på grund af den over, der faldt ned. Ja. Nej. Fuck, det var fedt at ligge i, når det så ikke var værre. Ja, men det var lige pludselig, det blev vildere og vildere. Ja. Men og den der. Fuck, det var store bølger. Holy shit, godt vi ikke ligger der. Ja.
Fuck, det er vildt. Det var da cool. Du ser slet ikke isbjørn. Det er jo sygt, Det er meget godt. Der skal man nok ikke ligge op af. Der kommer 500 store bølger. Ja, det er vildt nok. Det er